Ikke blive forskrækket. Det er ikke så tæt på. Du skal selv have lov at komme. Så slipper du den bare. Så fik den sgu. Det er godt. Og sætter du billedet her? Sætter den på YouTube, tror jeg. Så kan bare være, at du har set den. Mhm. Den vil kvæle det. Den kan suge blodet op. Den sluger den sgu. Og blodet er det stræk. Mhm. Nu kan man også se det på hovedet, at den er inde i hovedet. Ja. Så fik du sgu givet en mus, mester. Kan den godt, den må gerne være herude, her er det jo varmt. Mhm. Skal alle komme på igen? Ja, når vi er færdige med at fodre, den kommer den ind i sit eget bur igen, ikke også? Er det askebær? Mhm. Hvorfor er der så lidt cola i? Det ved jeg ikke. Det er nok det sidste, man ikke lige kan få. Man kan også se det i hovedet. Mhm. Maria hører vel? Nej, for søren da. En snude. Hvad laver du nu, dreng? Jeg skal vide, hvordan det er. Så har du da lavet lidt lort i den. Ja. Du har da lavet lidt lort i den. Ja. Skal det ikke sidde sådan der? Nej, nå. Noget lort. Ikke den. Du har lavet lort i den. Jeg kan godt lave det. Prøv at hente Maria, om hun vil give den en mus. Hvorfor? Det vil da være bedst.